Kom med på den armensk-danske stjernepianist Mariana Sirinyans personlige og musikalske rejse fra et krigshærget Armenien over Tyskland til Danmark. Musiklivet blev aldrig stoppet, og det var faktisk vores helt, kunne man sige. For eksempel, vi har haft sådan en lille klikke af venner, altså sådan 5-6 stykker, og hvor vi kunne ikke gå til skole, det var alt for koldt i skolen. Og så kom vi altid sammen hjemme hos en af os og spille kammermusik. Det var faktisk en rigtig lærerig tid for os, selvom det var mørk og krig udenfor. Jeg har haft mit fly til Hamburg og kom, hvor jeg har stået der med en kuffert og min taske. Og så har jeg tænkt mig, okay, nu er jeg i Hamburg. Dejligt. Og nu skal jeg bare lige finde ud af det. Hvor skal jeg sove i aften? En vidunderlig kunstner og en utrolig skæbnehistorie her på DK4.